var fantastisk. Den er ikke så firehjulstrækkeragtig. Den er meget personvognsagtig, synes jeg. Sådan ikke stiv og hård, ligesom de der firehjulstrækkere tit er. Så den er meget behagelig og blød. Og man sidder fantastisk godt herinde. Hov, skal være sikker at sidde på. Og så er den jo altså dejlig at komme ind og ud af. At man ikke sådan skal langt ned, man kan sætte sig lige ind i den der, så det er meget behageligt, synes jeg. Og så virker den jo ikke, selvom det er en stor bil, så virker den ikke stor at køre i. Altså den virker ikke klodset, den er smidig at komme rundt med. Noget jeg også nødt til at spænde traileren på, det var jo, at man kunne bruge det der kamera, så du kunne køre lige på. Når jeg normalt sætter traileren på min bil, så skal jeg ud tre gange for at se, hvor tæt jeg er på. Bare du sætter den i bakgear, så er den der. Så det fungerer virkelig. Det er praktisk og smart. Den kunne jeg godt vende mig til at køre i. Jeg kan ikke sådan lige føje på, at den mangler noget. Det kunne sagtens være min drømmebil, den her.